Hey, Aarhus Nørre Mølle med den tredje af de fire øl, som Amager Bryghus har fået mig, og som Box Beers har sendt mig. Tak til begge. Det var rigtig smukt af. Den her gang skal vi have fat i, hvad der må være ren ondskab. Det står også på etiketten, eller noget af den stil, det er Black Donald, som man kunne jo godt have visse idéer om, hvem denne djævelske Black Donald er, som har historie til Skotland og borge der. Det må jo stå en frit for, hvad man tolker derudaf. I hvert fald så har vi at gøre med en kraftig stout, det giver sig selv en Imperial, som har hygget sig 8 måneder på et Lafroig-fad. Så jeg forventer, og det står også på etiketten, en masse peated noter, altså kraftig røget tørverøg. Jeg kan se, der er brugt en bred vifte af forskellige malte. Der er også noget, så vidt jeg kan se, noget birkerøget malt i, så både røgmalt og og så en tur på Lafroig-fad, det må Emma ikke give noget. Lad os kigge på det. Åh jo. Der er masser af røg. Jeg er faktisk ikke i tvivl om efter. Jeg holdt op. Altså, ingen tvivl om, at den har været omkring det her Lafroig-fad, der er meget tydeligt den her peated islay fornemmelse. Der er næsten hvad fanden er det? Masser af sådan sødme røg først og fremmest, men den har den der sødme, der ligger bag ved tørverøgen. Har næsten sådan en jeg vil lige sige jod, det lyder helt forkert, men sådan en. Det er der vel på en side med dissonant på en eller anden måde, men det er det alligevel ikke. Sødme, røg. Og den må have sådan en lille smule sådan kaffe, chokoladeagtige ting. Men mest af alt, altså virkelig kraftige. Der frøgrøg, den har sådan en lille whisky, boozy feeling også. Men der er masser af dybde i aromaen. Der er noget. Jamen det der chokolade, sødme. Og så røgen. Lad os prøve at smage på det. Skål. Hold nu op. Super fed mundfylde, og næsten olieret i munden. Tonsvis af chokolade, får jeg. Sødme. Også en ret markant bitterhed. Røgen er faktisk ikke så vanvittig, når man sådan får den i munden. Der er helt sikkert den der tørrede. Men ikke, altså det er ikke sådan et, jeg vil lige sige, nogle gange kan man godt få en stout, hvor der er sådan en aske fornemmelse over. Det synes jeg ikke, der er i den her. Det er ikke sådan brændt røg eller brændt ristethed. Men behagelig, næsten sådan lidt tobaksagtigt over det. Lidt snart noget syre, men ikke, den er ikke sur eller syrlig, men den der man får, når ting kan blive så meget ristet og whisky, god varme den giver nu også. Jeg vil sige sådan en varme ned igennem, det kunne man tro jeg mente, da jeg sad sådan her. Men en lidt boozy alkoholfornemmelse, tydelig whisky. Jeg er ikke nødvendigvis den store fan af Lafroig whisky som sådan. Den synes jeg godt kan blive sådan meget kantet på en eller anden måde sin røg.
Samtidig med, så kan jeg godt lide den blendede IPA, der hedder Big Pete, som har rigtig meget røg i sig, men hvor jeg synes, den er sådan lidt mere balanceret. Det synes jeg, den er på en eller anden måde minder om i røgen og i den peatede fornemmelse, ikke i alt det mørke og det dybe chokoladeagtige. Det har The Big Pete på ingen mulig måde. Det er en meget lys whisky øl. Men jeg synes, det er virkelig et lækkert glas øl. Altså, virkelig. Fadet slår virkelig igennem, altså. Får en masse træ nu. Markant bitterhed ovenkøbet, synes jeg. Mm. Igen, de ristede noter, der kommer ind over. jeg kommer til at sidde og gentage mig selv lidt, men der er også noget frugtigt, noget mørk frugt. Så hvor historien på etiketten er noget med næsten den ultimative ondskab i form af den sorte Donald, så synes jeg, vi er et helt, helt andet sted sådan i smagsoplevelsen og i fylden. Og man kunne nemlig godt frygte, at det kunne jeg i hvert fald på forhånd frygte, at alt det her peatede røg, det kunne godt blive for meget faktisk. Det synes jeg ikke, det er. Der findes rigtig mange bourbon-fadlæringer derude. Det er sgu egentlig meget rart med en, der ligesom toner rent flere og siger, vi laver en røget whisky, som er full on og ikke holder igen på det. Det synes jeg faktisk er rigtig dejligt. Det er ikke en øl, man... Nu tager jeg lidt bange slurke her, fordi af hensyn til jer, der kigger med. Men når kameraet slukker, så forestiller jeg mig, at den har jeg relativt lang tid i glasset bagefter. Og det vil jeg da egentlig glæde mig til, fordi udenbart har jeg svært ved sådan rigtigt at sige noget grimt om det her. Det er en øl, der gør mig i godt humør, og som jeg tror, jeg får en god times tid eller noget til at gå med om lidt, når jeg slukker derovre. Så sjovt, duften får, når jeg tager glasset op, nogen får sådan næsten kakao-agtige ting. Men stadig den der klare fornemmelse af, det er whisky, vi har med at gøre. Det er sgu ret godt lavet, det her Amager. Det har jeg svært ved rigtig at udsætte noget på. Så det vil jeg lade være med. Anden at sige, hvis I støder på den her, den skal I ud og købe. Hvis I kan lide stouts, hvis I ikke har noget mod markant røg. Den kommer. Sætter sig virkelig sådan bitter røg. Tænk med den der sødmefulde, frugtige chokoladefornemmelse oveni. Ligger sådan op i gangen lige nu. Nu afbrød jeg mig selv, men I får helt i one take det, jeg egentlig oplever, når jeg drikker den. Der har været en kommentar på Facebook på et tidspunkt, at klappen gik ned, og den lod jeg bare køre. Og sådan foregår det også nu. Hvis det falder mig ind, så ser jeg det, og hvis ikke det falder mig ind, så kommer det ikke med. Men ud og køb den her Black Donald fra Amager. Jeg tror, den holder en godt 11%. I der omkring. Jeps. Og enten find en og del den med, det kan man snilt, eller brug god tid på den. Nyd den. Tag lang tid. Men i hvert fald få fat i den. Som sagt, min kom fra Amager, som var så sød at give mig den, og blev sendt via Boxbeers, men I kan sikkert finde den rigtig, rigtig mange steder derude. Amager kommer ind de sjoveste steder. Lokalt set desværre ikke i Fredericia, der er vi åbenbart ikke så skide interesseret i Amager. Det er en skam, når man kan få
sådan noget som det her, fordi det er virkelig, virkelig, virkelig godt. Så skål og hej!